Hej, hej, hej! Hej igen. Mig og Christian, vi er simpelthen kommet til New York. Vi er i New York. Jeg tror du sagde Afrika. Vi driller selvfølgelig, er vi ikke det. Vi er bare i lille Danmark. Men i dag, der skal vi simpelthen være sammen med Christine Slot, Anton, Otmols og Krille. Og Krille. Krille. Hvem er Morten? Og så også Morten Mønster. De er på kontoret, så det bliver så lækkert. Prøv at kigge. Altså, vi er allerøverst op. Lad os komme afsted, Krille. Flyv, Krille, flyv nedad her. Hvordan er det at gå i New York, Krille? Det føles meget som København. Ej, København og New York minder også min anden, ikke? Nej, der sidder hunden der. Kæft, hvor er det nice, mand. Prøv at mig, Krille, vi simpelthen lige fundet ud af, at vi ikke kan komme op på spækkontoret. Hvorfor, Krille? Det ved jeg ikke, der var arbejde. Der var lidt arbejde, og de andre er ikke deroppe lige nu og sådan noget. Så nu går mig og Krille lige rundt og hygger i København. Ja, yeah. Det Krille, skal vi ikke snore på den der? Det er spider-drengene. Krille, snor du? Nej, jeg snor. Hvad lander den på? Bibliotekshaven. Bibliotekshaven, der gider vi ikke hen. Så er vi der! Krille og jeg vil sætte os ind i en chokoladebutik og få noget varm chokolade. Ja. Eller Krille gør. Jeg gør. Du gad ikke. Hvorfor gad du ikke? 55 kroner for en kop varm chokolade. Altså, jeg smager lidt af Krilles. Ja, det gør du så ikke. Og vi hygger i hvert fald. Prøv at overveje 110 kroner for sådan en nær chokolade. Det der, det er simpelthen Krilles kakao til 55 kroner. Ej, det bliver altså godt lige at smage den, Krille. Det var 5 kroner. Det var 10 kroner. Ej, godt lige skal med kagen. Kæft, den er dyr, men den smager også godt. Så dreng det her! Jeg kan ikke være med i det der. Hvorfor? Den er på. Okay. Vi var lige ved at gå op til spækkontoret til jer. Nå? Hvad så nu? Jamen nu, så skal de der tre derovre, de skal noget med. Mig og Robert skal bare have det grineren. Griner, hej. Pia, kan I se, at det er Johnny Depp, der sidder derovre? Præcis. Så er det jo Johnny. Jeg spiller griner, mand. Er det Johnny Depp, eller hvad? Nej, nu er du Johnny Depp, jo. Okay, nu er jeg Johnny Depp. Haha. Very nice pizza slice. Anbefaler at spille champignonhyl, oregano, chili og ekstra. Den tager vi. Men altså, de andre oppe på spækkontoret, ikke? Hvem andre? This guy. Hvad nu? Ej, Albert, for helvede. Albert, Albert. Bror, det var for sjovt. Ja, ja. Hvad giver vi den, drenge? 4,5 ud af 5. 4,5 ud af hvad? 5. 10. Okay. Jeg ved ikke. 10. I skal ikke have lidt pizza? Pizza. Bare en lille bid. Okay. Okay, man er fucking irriterende, Albert. Hvorfor? Du kan se, at I ikke gider æde din pizza, de der. Ja, men det vi kan være, de her ved, drenge. Vil I smage lidt pizza? Ellers tak, det. Vil I? Okay, god dag, drenge. Kan du have pizza? Nå, okay, ikke den. Pizza? No, ja, yeah. No, take a bite. Oh, no, it's okay. Okay. De her, de vil rigtig gerne smage. Where are you from? Singapore. Singapore, I'm making YouTube videos. Oh, YouTube videos. Yeah, can say hello to Denmark. Hello. Hi, Denmark. Hi. Så bye-bye. Skal vi op lige på spækkontoret, Jonas? Jonas skal altså tisse. Jonas skal tisse. Skal du tisse, Jonas? Jeg skal tisse vold mig. Så splay office. Prøv, Alexander. Det er fordi, nu har vi filmet så mange, der ikke vil smage noget med pizza. Vil du ikke bare en lille bid? Nej, det må du kunne. Bare lidt. En lille bid. Nej. Der er simpelthen ikke nogen, der vil smage noget af min pizza. Øv. Jeg vil gerne smage. Vil du smage, Chrissy? Chrissy er her, Chris. Er den klam? Nej, den er god. Det er bare fordi, der er ikke nogen. Jeg er bare sød og spørger, om folk vil smage. Så spis, mand. Så gør vi en god gerning, mand. Hvad giver du den? Ud af hvad? Ud af 10. 10. Mm. Må jeg gerne tage en bid mere? Nej, nu er det min. Hvad giver du din, Krille? God 8. God 8. Hej. Så er det bare splay office, mand. Jeg tror aldrig, vi har fået jeres navn. Kom. Chrissa. Josef. Og det her, det er simpelthen Jens. Hej. Jens, han er den flinkeste på hele spækkontoret. Åh, du er også. Nej, han er bare så flink mod alle fans. Der er så mange, der vil have billeder med ham. Ah, tror jeg sgu ikke. Ja. Det er den samme Jens. Nej, Jens, altså det er nu, de vil tage billeder med dig nu. Oh. Så lav lige en like, Jens. Hvad hedder du på Insta, Jens? Jenningsham. Gå ind og følg ham. Skal de det? Nej, okay. Jeg tror, han har to billeder. Ja, slap lige af, Jens. Slap lige af. Og god arbejdslyst. Lige måde. Hej. Chrissy, kom, vi skal lige ind og snakke. Okay. Serious business, fordi det her, det er lige Chris og Albert snak. Bare sæt dig ned. Med sammen. Vil du være kæreste med mig? Mm. Vi har en kæreste. Okay.
Jamen, det var det, vi skulle snakke om. Men altså, det var Christine. Men hvor er Morten, Christine? Det ved jeg sgu ikke. Morten skulle være? Det tror jeg ikke. Jeg skrev med ham sådan i forhold. Nå, så Morten har ikke. Hvorfor troede du det? Han var på Instagram. Nå, jamen, jeg tror, han var over eller ude at se den der premiere på den der film i går. Nej. Skal jeg ikke ringe og så sige, jeg har fundet den her telefon. Jeg kender vores mønster fra YouTube. Nu ringer Christine lige til Morten og hører, hvad der sker. Okay. Jeg pranker ham. Hej. Hvad hedder jeg? Jeg har fundet den her telefon på gaden. Og jeg kender dig som den eneste kontakt fra internettet. Ved du, hvem det er? Christine, hvad fanden? Hej. Hvad? Er det bare Christine? Nej. Hvem Christine? Prøv at høre, man kan ikke tage et opkald seriøst, når det er Albers nummer, der kommer. Ah, lad nu være, Morten. Morten, mand. Hvad så? Hopper du på pranken? Overhovedet ikke. Nå, jo. Men hvorfor er du ikke på Splækkertoret? Du sagde, du ville være her. Det er fordi, jeg havde ikke altid tænkt på en måde, at jeg ville være der. Altså, det er jo ikke for at virke noget eller sådan, men så hørte jeg sådan, at du var der, eller du ville komme mig egentlig. Ja. Ja, og så skulle jeg noget. Ja, okay. Vi ses, Morten. Vi ses, Albert. Så hørte vi lige, hvorfor Morten ikke var her. Ja, det var fordi, han ikke havde været sammen med dig jo. Forstod du ikke det? Ja. Men nu hygger vi i hvert fald på Splækkertoret, og har det nice. Vi skal slet ikke holde møde, vi skal bare hygge. Yay! Ind og spise pizza, mand. Der har vi lige lagt mærke til, det er Christines sko. Hvad sker der for dem, mand? Alle mine tær er jo fuldstændig krumpet ud derud. Et outfit of the day. Skal jeg sige, hvor de er fra? Nej, bare gå lidt rundt. Og så prøv lige med mig. Wank and slank. Det er så nice. Og så synes jeg, folk i kommentaren, de skal simpelthen skrive, hvem stil I bedst kunne lide. Det her, det var simpelthen os, der vandt årets vlogger sidste år, var Krille? Ja, slip, Krille, slip den. Det er vores, Krille. Nej, men pizza. Ej, du spiser ikke det hele. Det var for sjovt, du bare skulle spise lidt, Christine. Du skal ikke... Christine, ikke det hele. Du vil tage den her på hovedet. Man kan slå folk ihjel med den her. Ja. Den vejer 3 kilo, tror jeg. Stå lige og tage sej ud med den, Chris. Ja. Chrissy, hun skal gå nu. Ja, jeg skal tage mig. Ja, det bliver værre, når vi kommer til. Ja. Jeg har simpelthen bevæget mig hen til Helsingør, fordi jeg skal ind og tage min første teoritime, fordi jeg starter på kørekort. Det bliver så lækkert. Så skal vi over til drengene senere og feste og hygge og sådan noget. Så starter Albert på kørekort. Så er det. Vi lige var til køreteam, og det var rigtig dejligt. Det her, det er Philip, ham og jeg gået i gymnasiumklasse med. Ja, det er fedt, ikke? Og hvem er det nu, du hedder? Det Kasper. Det Kasper, mand. Jeg er kommet hjem, har fået tøj på. I kan se skjorte, fin skjorte. Og faktisk den her skjorte, der er skeer på. Det ved jeg ikke, man kan se. Og nu skal jeg bare til København. Det er mor, der kører. Og så skal vi bare i Kongens Have og hygge. Og så skal vi på klub senere. Det bliver så nice. Anton og dem er derovre. Lad os komme derovre af. Altså, sådan nogle croissanter kan jeg rigtig godt lide. Jeg kan godt lide at spise croissanter. Jeg har også taget på et tilbud. Og gutter, I må have det så godt tilbud for croissanter. Prøv at tage den med. Skal jeg tage den med? Det synes jeg var. Og ved du hvad, det er så flot hat, du har. Den er så flot. Synes du det? Ja, det synes jeg da. Den er så flot, den er. Og tak for croissanten. Så fik jeg simpelthen en croissant af de der to søde venner der. Nice. Vi har mødt nogle drenge her, der også skal i Kongens Have, hva' dreng? Skud til HF. Skud til HF. Jeg sagde til dig. Og hvem er det her, Mikko? Jeg hedder Jens. Jens, kan du sige dit fulde navn, hvis pigerne har lyst til? Eller Instagram, eller? Det er ikke så godt, faktisk. Okay, det er ikke så godt. Har du kæreste? Ja. Okay, lad være med det, piger. Så Mester Krille og Dubert kommet! Vi skal lige afsløre noget, Dubert. Er det nu, vi gør det? Snart der kommer der en sang ud med ham her og ham her. Vi siger ikke mere, Dubert, okay? Vi siger ikke mere. Men I skal glæde jer? Det skal I hvert fald. Skal de glæde sig til sangen? Altså, hvis det er noget, der kommer ud af Albers røv, så er det eddermame med lort. Okay. I'm making a YouTube video for Kongens Have. Can you say yeah? Yeah. What? Oh, it's Albert's Vlogs. Oh, hello. Hello, Kongens Have. Ah, sorry. Kongens Have. Kongens Have. Kongens Have. Kongens Have. Nice, man. Where are you from, guys? Egypt. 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 Okay. Det er simpelthen gutter fra Egypten. Hey. Hey. Sweden. Sweden, okay. Så I snakker svensk? Jeg prøver svensk. Prøver svensk. Ja, jeg kan også lidt da. Jättebra. Ja, jättebra. Jättebra. Hvorfor fuck vil du filme det her? Vi sidder alle sammen helt stille og har det nederen. Du, der kommer fed musik indover. Så vi tager bare lige igen. La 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 la. Robert, er det vand, det der? Ja. Ej, det er fucking i byen. Hvad sker der for det hår, mand? Hvad fuck sker der? Du ser sygt lækker ud i byen. Tak for det. Hvad så, byen? Det er byen. Albert, det afbryder lige vloggen. Har du lige til snor? Får vi burger? Vi får burger. Albert. Vi er kommet ind på aftenen. Det er de her drenge, der holder fødselsdag. Det er Victor og
Magnus. Og Anton. Brormand. Der er sushi derovre. Kom. Der er sushi. Der er sushi. Og der er bælve. Vi kommer hjem nu fra byen, og vi har lækker hotelværelse, hva' drenge? Mac! Jeg har noget at sige. Albert, ikke? Han slog en dørvagt, fordi han ikke kunne finde sin powerbank. Det er for sjovt, det er for sjovt. Jeg har også noget at sige. Ved I, hvem Max Meyers er? Åh, Mark! Har du såret sådan der, Anton? Jeg har slet ikke overpået børnene. Hold kæft, Anton har såret godt. Skål, drenge! Skål og hygge. Vi vil bare sige tusind tak, fordi I har set med på den her vlog. Vi stopper nu. Anton vil gerne lige lave en irriterende lyd. Det er sådan der myre, nej. Men prøv at, tusind tak fordi I så med. Håber I kunne lide videoen. Husk at abonnere til den her kanal, hvis det er det I vil. Følg mig på Instagram, Albert Dyrland, Snapchat, Albert Dyr. Så ses vi i næste vlog. Ses, drenge. Ses, hej. Hey. La la la, postmand Per.